Ja, Jonas Gade, I vinder en sejr på 30-20 i dag. Sæt lidt ord på kampen. Det kan jeg sagtens. Vi starter egentlig, vi aftaler, at nu skal vi lige give en gas her i næste to kampe, op mod det oprykkende spil, så vi kommer ind i en god steam. Vi starter godt, løber med dem og kommer ind i forsvars hurtigt foran. Og fører egentlig med en 10-11 mål til halvleg. Og så anden halvleg, den bliver sådan, ja, lidt cruise control, ikke så god håndbold, brænder mange chancer. Så, men en sejr på 10 mål, det tænker jeg, alt i alt er fint. Ja, og og så tænker jeg, at det må også være dejligt at kunne komme herind og sige tak til tilskuerne efter sådan en horribel præstation imod Skive. Fuldstændig enig. Vi havde selvfølgelig også en plet af vaske af. Det var ikke så godt mod Skive. Nok en af de værste håndboldkampe, jeg har været med til. Så det var rigtig fint, at også ikke mindst, at der kommer sindssygt mange tilskuere i dag, synes jeg også. Og forvist, at jeg vil egentlig godt kan finde ud af at spille håndbold. Så ja. Jeg tror også, vi tæller 1700 tilskuere i dag. Lige hurtig hovedregning. Det er selvfølgelig fantastisk. Dagen byder på flere glædelige overraskelser. En forlængelse af Toke og en forlængelse af nummer 22, Jonas Gade. Hvad har vi at sige til det? Knyt nogle ord på, hvorfor du vælger at blive her sammen med os. Ja, det kan jeg sagtens. Jamen, jeg er super glad for at være i LMI. Jeg skulle have lidt til at passe også med noget arbejde ved siden af, men det tænker jeg, der er nogen, der styr på. Og glad for at være i LMI, som jeg sagde, super fine mennesker omkring klubben. Super fine holdkammerater. Jeg synes, jeg er en god rolle. Er der en især? Nej, altså, jeg synes, der er mange. Tymand, ikke, men ellers så mange af holdkammeraterne er rigtig gode. Ja. Og så ellers den kultur. Tilskuerne. Masser af tilskuer. Der er arrangement, sådan en tur i året, hvor der er fyldt med mennesker. Det er bare super fedt. Vi siger tak, fordi du så med. Du hørte det her først. LTH-TV. Og husk nu kampen. Lørdag den 14. april i Fredericia. Vi ses. Det var sgu da meget bedre.